Hej. Hallo, velkommen til den her video. Glædelig jul. Adam, han vil lige lave en lille taste-test. Hvad skal du smage på, Adam? Kan du prøve at vise os, hvad det er, der skal smages på? Ja. Hvad kan du finde? Nej, jeg tror det er nok. Se, hvad har du fået? Det her vil jeg gerne. En vingummier og en juleskum, og så helt gammeldags lakridskonfekt. Ja. Så tænker jeg, at du rater dem fra 1 til 10. Ja. Hvad har vi der? Det var en vingummi. Smager godt? Men det tager lidt tid at tygge det jo. Det må vi lige spole henover ellers. Smart fyr. Smart fyr. Har jeg nu også. Er du klar til jul? Har du fået nogle gode gaver? Ja. Hej Nora. Jeg kan se, at jeg smiler. Ja, det ved jeg ikke engang. Ja, vi er lige ved at lave en taste-test lige nu. Skal du være med? Jeg kan se, hvad video du laver. Ja. Det ligger i, du fik. Vi må lige se, det kommer til at blive en lang video, kan jeg regne ud, for det tager lidt tid at tygge dem på. Jeg vil. Eller hvad er det, nej? Men jeg lige så snart finde Hvad for en skal vi smage nu, Adam? Jeg vil gerne rate. Du kan rate den, ja, det er rigtigt. Hvad har den på 1 ud af 10? Hvad så? 7. 7. Den er meget omkring den der 7. god indføring af CD og sådan Det er 2. noget. Så er der Ja, det er fordi, jeg har kun én hånd til vise jo. 6 level. ja, og så Får det godt også igen. nogle på indre, som man ellers ikke kan læse. 8, 9. Det er simpelthen et tændstik i hunden. Så er 4 med 7. Hvad for en har du nu, siger du? Det er en lakridskonfekt, eller hvad? 9. 9 ud af 10. Okay. Nemlig, så er det Jeg også er din, jeg er din anden en. Det er den nummer 2. Den var ikke bag til den, du har før, eller hvad? Nej, det var orange. Prøv lige at vise den ordentligt til kameraet så. Her den der, ja. Den før var orange, den var 9 ud af 10. Må jeg også bagefter? Du bare komme og være med på den her. Var den lige så god som den orange, den der? Nå, du kan gøre det bagefter. Ja. Jeg tager lige 2. Det gør vi bare bagefter så. Nej, Den var ikke lige så god. 8 ud af 10. 8 ud af 10, okay. Men det er stadigvæk bedre end den første så. Hvis jeg griner, er det kun over 6 af. Hvad skal vi have? Du lige vise, hvad der er, vi skal Så vil prøve jeg nu. gerne smage den vej. En klassisk juleskum. Ja. Og du kunne godt have den i munden på en gang. Kan du også snakke samtidig med det? Ja. Okay. Hvordan er den? Så skal vi nok det. Jeg tager kyllinger. Jeg er kærlig hund, så... Den er ikke så vild. 4 ud af 10. Nå. Ikke nok. Men du spiser den alligevel så. Sejt. Og så har vi den sidste bagefter. Jeg kan prøve at vide, hvad det er for en. Sådan en lille kirsebær. Ikke specielt julet, men en klassiker. Det bliver spændende, hvad det sidste så skal være. Er du klar til at smage på den? Næsten tyk i dag. Kaffe. Er det det samme, du har valgt, Norden? Nu har jeg dem der. Smart. Så er det den her. Så er den med kirsebær. Skal jeg finde nogle flere vingummi? Du tager det hele på en gang. Ikke noget med at splitte den op og tage det røde først eller det grønne. Bare fuld knald det hele ind på en gang. Så får man det også det hele blandet sammen. Vi venter i spænding på, hvad ratingen er. Nu har jeg den. Hvad er den? 10 ud af 10. 10 ud af 10! Fedt. Kan du sige hej hej, Adam? Hej. God jul. Det er godt, Så er det Nora, der lige skal rate noget juleslik. Må vi lige se, hvad for noget slik du har først? den her. Jeg har den der, og hvad har du mere? Den her. En juleskum. Og så er den Vaniljekrans. En rigtig juleklassiker. Og En lille centerchokolade. Jeg tror, du skal starte med at spise chokoladen, så den ikke ligger og smelter ned ved bukserne. Det er vi spændt på. Og så skal du vælge ud af 10, hvor god den er. Er den god? Ja. Hvor god er den? 8 ud
af 10. 8 ud af 10. Fedt, mand. Mega fedt. Så må du lige, når så tykket den af munden, så fyrer vi den næste ind. Vi skal lige se, hvad for en, der kommer bagefter. Hvad for en skal være den næste så? Har du valgt det? Der har vi den der vingummi, som er rød, og så ved jeg ikke, hvilken frugt det ligner. Sådan. Det er meget hård. Er det meget hård? Ja. Er det godt eller skidt? Fint. Nå, det er ikke så godt. Det Det er sådan. Jeg kan ikke tygge det af. Nej, du kan ikke tygge det af. Au. Du må kæmpe lidt med det. Du er ung og frisk. Du kan godt tygge sådan igen. Jeg skal kæmpe og kæmpe med sådan noget. Har du fået tygget? Ikke nu. Smager godt? Glæder du dig til juleaften? Ja, Og får nogle gode gaver? ja. Jeg kunne have sådan ikke så højt som den første. Ikke så højt som den første? Nej, Nå, hvad så? Hvor meget skal den have så? 5 ud af 10. 5 ud af 10 kun. Så den var sådan ikke sådan super god. Hvad er det Det er næste? fordi den er så hård. Det er fordi den er så hård. Nej, det er heller ikke rart. Hvad for en går du med nu? Juleskummet. Jeg kan lige tygge det af. Ja, du skal lige tygge den af. Hvad var det? Den første? Det er sådan den røde vingummi, som du også har haft, tror jeg. Hvad for en rød vingummi? Den du havde før, den havde Adam også på et tidspunkt. Er det juleskummet, der er i gang i nu? Du kan også klare det hele på en gang, simpelthen. Det kunne godt være ind i den lille mund. Det er godt klaret. Den er hård. Den er hård, men er den god? Den er god, og den er hård. Smager den godt? Ja. Jeg kan også dufte den. Den dufter meget godt. Jeg skal lige sidde. Den var sådan. Så er min jakke fri. Hvad så? Kan du nok godt spise den, eller er du helt fyldt den i munden? Ja. Er du ved at spise den? Vi kan lige vise den næste imens. Det er en vaniljekrans. En rigtig god småkage. Men hvor meget skal juleskummen have rating så? 10 ud af 10! Sådan, fuld plade. Ja. Er den god? Der var en der. Det er noget helt andet end juleslik. Det er en klassisk julesmåkage. Det er også lækkert. Kan du lide den? Har du fået andre vaniljekrans i år, eller er det den første? Ja. 20? Ja, det er jo mange. Er den der så god? Det er godt bedre. Er den bedre, den der? Ja. Nå, det var godt. Hvad giver du den? Hvad har vi der? 0? Nej, 10. Nå, 10, så skal vi have en etter. Den er bare classic. Den er bare classic. Den er 10. Fedt. Kan du så lige sige dem alle sammen glædelig jul, så? Glædelig jul! Ja. Så kan I kan skrive i kommentarerne, hvad jeres yndlingsslik er. Jeg skriver i kommentaren, hvad jeres yndlingsslik er. Ikke også, Nora? Ja. Ja.